jeg gider fandme ikke cykel hjem. Nej, så gå der ned på klippen og få en bajer. Og så altid sove nede på Gå klippen. der ned, Steff. Ja. Gør det. Vi ses senere, Steff. Jeg kommer ned senere. Ja, jeg kommer også. Ja, cykel min penge, jo ej. Det gør jeg. Det er ulækkert. Ja, tak. Ej, det ved din fejl, fyr. Kan du ikke lige smide nøglehavre til klippen? Nej, René. Klippen. Hvad med det? Jeg gider fandme ikke René, man kan ikke komme til at stå på klippen, men man har ikke flere penge tilbage i sin tegnbog. Det har jeg heller ikke. Prøv at se. Øj. Det var klamt der. Og vi fik det hele på video. Moin. Jeg er glad for det simpelthen, bror. Er du ude på klippen, eller hvad er det? Nej, det tror jeg sgu ikke. Hey, seriøst, må vi ikke kalde det cliffhanger fremover? Cliffhanger, ja. Ja. Det var cliffhanger. Der er fandme langt over til cliffhanger, det Det var en cliffhanger.